Kopik. Jens på Hvide. Mark på Rand. Silje som offer. Tak for mig. Godt. Du er fucking grim. Silje, du er så fucking grim. Du er fra Norge. Fuck, jeg fucker. Silje, er du okay? God aften og velkommen til Norges Number One. Vi har Jens på Hvide, mig på Værmen. Silje er oppe. Hende, der kommer der. Nu. Der har vi opført Silje. Silje, hun tuder nu, fucking, hun er ligeglad nu. Jeg er ligeglad.